ringer nok en klokke hos de fleste. Desværre så lyder den klokke som regel noget i retning af oh my fucking god, are you kidding me? Og det skyldes simpelthen, at Blizzards markedsføring fokuserer udelukkende på, at spillet er et rollespil. Og spillets komplekse lore og historie. Men der er en lidt sjovere side til spillet, og den ligner mere noget i retning af det her. WoW er delt op i to parter. På den ene side har vi PvE-delen, som er Player vs. Environment-delen, og så har vi på den anden side PvP-delen, som er Player vs. Player-delen. Hvis ikke man spiller WoW, så det eneste man vil høre om, det er PvE-delen. Det er den del af spillet, der bliver spillet i forældrenes kælder, iført en rustning og minimum 3,5 liter cokes på bordet. Det her, hvor man quester alene og stiger levels, eller i grupper af 5-25 mand, nedlægger den ene boss efter den anden i dungeons og raids. Og det er rigtig mange så overbevisning, at det simpelthen er det er WoW. Det er alt hvad WoW er. Det er så ikke helt tilfældet. På den anden side, der har vi PvP-delen. Player vs. Player-delen. Og her, det er altså den konkurrencebaserede del af WoW. Og den kan foregå i arenaer fra 2 mod 2 spillere til 5 mod 5 spillere. Eller i Battlegrounds, hvor det kan foregå fra 10 mod 10 til 40 mod 40, altså kampe. Og så har vi en helt store PvP-zoner, som simpelthen er en hel zone i verdenen, som er dedikeret til player vs. player. Og det kan være massive, altså kæmpe kampe. I WoW kan man spille som 11 forskellige classes. Det kan fx være Warrior, Hunter eller Druid. På et hold besidder man en af 3 roller. Den første er healer. Det er ham, der sørger for, at drengene ikke går ned, når de glemmer at poppe deres cooldowns, eller når de lige tager en mundfuld, der er umiddelbart større, end som de kan sluge. Den anden rolle, det er damage-dealeren. Det er dem, der sørger for, at kæssene ved, hvem der bestemmer, og det er den klasse, der gør allermest damage. Og det kan ske både fra afstand, som for eksempel mage eller hunter, eller i nærkamp, som for eksempel warrior eller rogue. Den sidste rolle, det er tanken. Det er de store beefy-drenge, der har så meget liv, at det virker helt uendeligt. Og som damage dealer, så plejer man egentlig bare at ignorere dem, mindre man virkelig skal nedlægge dem, fordi at man gider ikke. De har så meget liv, så det halve kunne være nok. Og det er altså en rigtig god class til at stå i fronten, til at opsuge al damagen. Eller til for eksempel i Capture the Flag og transportere flaget fra den ene ende af mappen til den anden og op i basen, så man får pointet for flaget. Hver rolle, altså healer, tank og damage dealer, kan spilles meget forskelligt i World of Warcraft. Det er rigtig svært at forklare præcis, hvor meget diversitet der rent faktisk er i spillet, men jeg håber, jeg har givet jer en nogenlunde basal forståelse af dynamikken i spillet her. De faktorer, som spillerne selv mener er det vigtigste, er blandt andre diversiteten i Battlegrounds. Altså det her med, at der er ikke 2 kampe, der er ens. Der vil altid være noget nyt. Man kan aldrig regne med, hvad der sker. En anden faktor er, at modstanderne er spillere. Altså det her med, at de vil altid være utilregnelige. Man skal altid være klar til at tilpasse sin spillestil til her og nu. Fordi at om 2 sekunder så er du sent, og så ligger du i graveyarden. Derudover er spillerne også ret enige om, at det her med at ligge øverst på scoreboardet, det er også noget af det fedeste. Jeg kunne se og føle, at man virkelig gjort en indsats, og at det har givet payoff. Det er aldrig en trist affære. Den faktor, som allerflest dog er enige i, det er socialt sammenhold og teamplay. Specielt med Skype eller Teamspeak kørende i baggrunden. Det er helt klart den faktor, der er med til at give den allerbedste spilleroplevelse. Når man sidder og snakker med nogen samtidig og kan virkelig lægge taktikken om og sidder og hygger. Det er simpelthen noget af det bedste ved WoW. Den sidste faktor,
det er selvfølgelig The Ever Popular, at vinde. Og den siger så lidt sig selv, den behøver jeg vist ikke rigtig at forklare. Fuck them up. Yeah! Put it. Yeah. Snack. Når man spiller PvP i WoW, og specielt vinder en kamp i WoW, så får man noget, der hedder Honor Point, eller Conquest Points, alt efter man spiller normal eller ranked game mode. Og for de her point, der køber du simpelthen gear. Og således er det ikke kun, hvor god du er, men også hvor godt gear du har at spille ind over, hvordan en kamp vil komme til at gå for dig. Altså det er begrænset, hvor meget gear det egentlig betyder. Medmindre du ligger i toppen og er professionel, så er det ikke lige decimaler, der betyder det meste. Og så længe de gear ikke er fra sidste år, så gør det ikke noget. Så er det intet problem. Og hvis man bliver rigtig god til World of Warcraft, så kan man jo altid begynde at streame ligesom ham her. Han har alt sponsoreret. Han har hus, bil, computer, you name it. I huset der er mange forskellige rum, således at hans fans de kan komme over og lave sleepover og de kan sidde med et helt fuldt hold, sidde og PvP. Jamen altså, der er alt. I was like, yes, I got him, I got him. No! No, it wasn't Rallying Cry. I think it was... Så leder du efter noget at bruge de kommende lange vinteraftener på, når du beslutter dig for, at i dag, der gider du godt nok ikke lige at læse de her 100 plus sider, så er PvP i World of Warcraft altid en mulighed. Det er gratis spil til level 20, og du kan komme i den første Battleground i level 10. Og køber du den seneste udvidelsespakke, så kommer du automatisk i level 100, som er det næste, eller som er max level. Og så er det jo forholdsvis lige til at gå i gang. Det var alt for nu. Jeg håber, jeg har givet en basisk forståelse af World of Warcraft og hvad det går ud på. PvP-delen er det i hvert fald, den spændende del. Så det var det.